Hej så og velkommen til en ny video. I dag så skal vi være buschauffør i Merchant i Hamburg og Hamburg. Men I kan godt tænke på, hvorfor står der update? Jeg tænker lidt. Rabbi, hvorfor står der update? Jeg kan vise jer hvorfor. Fordi der er kommet, for det første er der kommet en vendemaskine, hvor man kan se, hvor man kan røve vendemaskiner hen. Og så er der kommet et nightclub. Nightclub, jeg ved ikke hvad det hedder. Så kan vi lige køre derhen og vise. Man kan røve derhen også. Det er også gør sammen med en ekstra. Så vi kan gøre det, inden vi bliver buschauffør. Så vi kører lidt derhen. Osh! Nu tænker jeg lidt, hvorfor har du solgt din bil? Fordi jeg vil gerne spare op til en ny bil, og rigtig hurtigt. Hvad skal jeg spare op til i spillet? Jeg vil spare op til en Lamborghini, men jeg ved faktisk... I kan skrive i kommentarfeltet, hvad jeg skal spare op til. Så vi gå igennem her. Og så skal man bare bruge et eller andet, eller måske skal man slå den. Så får man de her ting. Og det her, det er nightclub. Seriøst, jeg synes faktisk, det ser fedt ud. Og så måske, jeg ved ikke, hvad musik er, man skal spille. 250.000 euro i spillet. Svarer til sådan 700.000 euro. Men nu tager vi over til buschauffør. Lad os se, hvor mange XP vi kan få, og hvor mange penge vi kan tjene. Den går op på sådan en sort sag. Hvis I kan godt lige se på Emergency Hamburg, så kom lige ind og like den her video. Ja. procent i jeres video har ikke subscribet, så det kunne være virkelig fedt, hvis I kunne lige subscribe. Ja, det kunne være støttet mig så meget. Oh my god, man. Det kan være, at du kører lidt langsomt, men jeg skal være glad for, at jeg har en bil. Ligesom i virkeligheden, man skal altid glæde for, hvad man har, for så kan man bruge det, så er det bedre end de bedste. Der er enten City eller Rural, man kan tage bus, og vi tager Rural, for så er der flere, og så kører det lidt mere rundt i mappet. Prøv at se, man kan få som taxa, det er sindssygt. Så har vi den, så har vi den i bussen, så kører vi sgu bare. For 7 XP hver gang. Jeg vil gerne give jer god råd. Hvis I gerne vil slappe af og sådan noget, ikke gider spille, gå ind i Merchant i Hamburg, find et eller andet job, der er i on duty, og så hver 10 minutter, så skal du bare vente, og så gør du ikke noget, og så farmer du bare XP. Og så tænk på, at du skal gøre det hele natten, med autoklikker, så har du fået sådan 1000 eller sådan 10.000 måske, det går sygt. Oh shit. Ja. Det er mærkeligt, at man kan få bus som politibil. Det er fuldstændig mærkeligt. Og bus som brandbil eller sådan en ambulance. Det er virkelig mærkeligt. Jeg kan lige stille og roligt her. Det er en kæmpe bus, mand. Så jeg kan stille og roligt.
Jeg ved godt, den kan accelerere hurtigt, men måske lige... Men man skal også lige være forsigtig med den, ikke? Og når vi lige er nået til busstoppen, skal jeg også lige vise jer noget. Grund til, den blev lukket privatserver i lobbyen. Og det siger jeg bare, jeg ved ikke hvorfor. Men du kan lukke din privatserver her. Du skal bare trykke på den der. Nå, det er fordi, det ikke er... Men det koster stadig 200 Robux. Og så skal du bare, så skal du faktisk lave en kode til at linke, så det kan komme over og join din privatserver. Det er faktisk ret godt. Jeg siger bare, at jeg gider bare ikke have privatserver, fordi det koster bare så er det samme Robux hver måned. Så det er spild. Så det bedste at købe privatserver med Robux, men så er det bare, man vil gøre det igen bagefter. På et tidspunkt, da jeg spillede, der faldt jeg bare i vandet af en Lamborghini. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kører 110. Jeg ved ikke. Kan du stille ordentligt gøre sådan? Kør pænt. Der var en Porsche. En BMW. Okay, så slap du lige af, Audi. Jeg prøver at tænke på en bus som politibil. Man kan ikke engang nå efter en hurtig bil, en starterbil faktisk. Og vi skal lige passe på min kælder. Og vi skal tanke, når vi tror... Jeg tror, vi tager... Gas and go og tanker. Ja. Sjov, den er vildt høj, den. Ja, så tager vi bare det her. Fordi at... Det er ikke billigt at tanke benzin. Det er det med el. For i spillet, der er med strøm, de koster 200 eller sådan noget. Kun 300, hvis man har mistet rigtig meget, og man har 0, så er det så billigt. Og det er det ikke med det her, fordi det er 800 ved benzin. Og jeg ved, hvor meget det er i el. Men det er i hvert fald dyrt med benzin. Se, 331. Gør det sådan, at I skal dele jer i halvdelen, så når I skal tanke, så det ikke er for dyrt. Men det er bare dumt at bare gøre det så dyrt, at man venter på, at man gør sådan der. Jeg er ikke stadig kommet med udfordringen nu, der er stadig videoen til at spørge. Oh my god, så bliver jeg nødt til at lige køre rundt her. Drej her rundt. Yes! Jeg er sjovt en gang, så det er så lurt. Kører ikke nok. Okay, når vi er nu på 250 eller 300 XP, så tænker vi at stoppe video. Så meget godt bus faktisk. Meget godt. Okay, nu kører vi pænt. Kører vi rigtigt. Og nu holder vi fartgrænsen. Nu kan det godt være, at I tænker, hvorfor er jeg ikke blevet langsomt? Jeg ved sgu ikke hvorfor, men jeg glemmer det nogle gange. Jeg tænker, at jeg finder et tidspunkt, hvor jeg kan livestream. Jeg lover i hvert fald, det bliver i september.
Det bliver ikke i oktober. Det skal nok være i oktober, men jeg lover, at den her livestream, det bliver i september. Måske kunne jeg gætte, hvad det er en livestream, skal jeg handle om. For jeg ved aldrig, hvad man skal handle om. Ui, ej! Jeg blev så lige ramt 110, og så... Nu er jeg bare begyndt med, at jeg måtte køre 100 her. Så er der nogen, der tænker, hvad fanden lever der sådan kendte lige over, man kører 100, mand. Og vi får 80-80, når hver runde er det samme. Og vi skal gøre det 3-4 gange hver. Sådan det giver mening. Ding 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 ding. De tager nej, det er ikke fordi jeg er lige optaget 11 minutter. Det er ikke fordi de tager 11 minutter. Jeg tror det tager 9 minutter eller 8 minutter hver runde. Så det er 24 eller 32 minutter jeg kommer til at optage i dag. Jeg ved ikke. Oh. Ej, prøv at tænke på, hvis den så fast, det er sådan noget. Hvorfor skal der også holde et busstop her, at når der ikke er noget skilt? Og det er også lidt dumt, den stiller der, faktisk. De burde faktisk ikke have addet den her. Eller jo, men så skal de fjerne den der, så på den anden side, sådan. Jeg husker det, hvor man sådan holder pause i sådan et stykke tid. Sådan. Det var faktisk så fedt. Jeg slukker motoren, så jeg ikke mister benzin. Måske emergency Hamburg, hvis I vil stoppe. Altid sluk motoren, eller når du er i emergency. Jeg siger det er ikke, fordi I skal, men jeg giver bare gode råd, så jeg ikke mister benzin. Så hvis I nu I skal efter en, så... Det var sådan, hvad det gør. Ui. I virkeligheden kører man ikke bussen, så i virkeligheden kører man stille og roligt, man kører 105 eller sådan noget. I motorvejen! Oh my god. 16 gange, mand. Jeg ved, hvor lang tid, hvor mange gange vi har gjort den her video. Hvis vi går rundt 100 subscribers, det går virkelig fedt, vi er på 66. Så vi mangler bare 44, så jeg håber, at vi kan få 100 subscribers. Det kunne virkelig være luksus. Så kommer der en kæmpe 100 sub special. Jeg kan give jer et hint. Det er noget med immersion til Hamburg. Og så er der faktisk noget udfordring. Men jeg ved ikke, hvordan jeg kan vise jer det, fordi jeg kan ikke vise jer det, fordi at... jeg ved ikke, hvordan jeg kan vise det på en eller anden god måde. Anden gang. Men først som om, det er roll, at det er nærmest mange forskellige spil, der er roleplay. Jeg ved ikke, hvad roleplay er, men jeg ved, det er roleplay. Det er ligesom at køre bus i virkeligheden, faktisk. Eller nogle andre. Jeg har nogle brandbiler, sådan så er noget galt. Så skal jeg nok være efter den her video, hvis den ikke bliver stået. Skal jeg være lidt smart her. I stedet for at køre rundt lige her. Heldigvis er der kommet en parkeringsplads. Så vil jeg lige køre rundt. Sådan lige ind her. Ja, det var i hvert fald ikke det, der jeg skulle lide. Dammit! Sådan der. Det er sgu smart, så man ikke skal bruge 7 år på det. Vi skal passe på den anden kamera. Jeg vil lige få et bøde.
Yes, 21 gange, det er det godt. Nej! Så mangler vi 3 tilbage. Og det er læge, brandby og lastby. Det er de 3, vi mangler. Der vil komplettet alle sammen på YouTube. Jeg har selv i hvert fald gjort, men ikke til jer. Og hvad er nu kører bare videoen for at se, det går ui. Og brems. Okay, hvordan skal jeg bremse, når jeg skal lige købe min busopstå? Undskyld, men jeg kom til at køre for det forkert, men I skal helst være glad for, at I har en bus. Nu er 54, ikke? Det er også sådan. Hvis man arbejder sådan med on duty, sådan enten mekaniker, læge, rumbil eller butik, så vil jeg selv anbefale mest om som brandbil eller politibil. Eller nej, men politi. For der får du rigtig meget af det der arrest og sådan noget. Og brandbil, det får man 7 hver gang med brandslukker. Så hvis der er 100 af dem, så får du sådan 200 XP eller sådan noget. Eller så gør det 100 gange til 100, så du får 700 XP. Du kan gå på skæser, og så vil jeg løbe sig. Lille busstop her igen. Her, som jeg kører lige nu, det er så fuldstændig forkert. Jeg tænker, at jeg tager den her sidste omgang, og så vil det slutte her videoen. Skift grøn nu! Oh my. Hvis I gerne vil se mere frokost og snorbrød, så like den her video. Wonder. Like den på et scenes. Det her, det burde lige ændre, fordi jeg er jo klar over med det her sving. Men man fylder faktisk. Prøv at tænke på, hvis det sker i virkeligheden, og der var så meget trafik, så rammer man menneske, bilerne og mennesker. Yes. Det er lidt ærgerligt. Så slipper vi for rød lys. Vi ikke skal vente så lang tid. Taktik, sluk motoren. Nu skal du ikke benzin. Det er sygt. Trykker man kækker i virkeligheden. Men så bare håndbremsen, så skal man have den stadig til. Jeg tror da ikke, det er farligt. Eller stopper man bare som nødbremsen. Dong! Det ved jeg, hvad jeg skal. Hvorfra? Igen. Du. 196, det er godt. Brems! Nu blinker jeg bare så hurtigt igen. Sådan der, ui! Så er vi bare spillerne på. Så jeg ikke bliver fortænket. Jeg tænker på, at der er nogen, der skal til luften. Skal du nok ikke fortælle mig, hvorfor. Jeg kom bare til. Nu tænker på, måske det er godt at træde spillerne på, fordi der er nogen, der er forsinket. Jo. De er forsinket, og så kan det ikke nå deres fly. Så det er godt lige at træde spillerne på, så kan det være, at de når.
Jeg får en taxa, der kører 200.000. Stop! Kan man ikke bare gå i direkte sted, hvor man skal stoppe i sådan 10 minutter eller sådan? I skal prøve at se noget sjovt på YouTube. Super gammel dag. Bare går ud på garagen. Det er sådan, hvor de kører i sådan Ford Fiesta eller hvad ved. Og så træder de bare speederen på den. Og jeg ved ikke, hvorfor det er sådan... Og det er bare... Det er så pisse sjovt. Det burde I se. Der er et tog. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Oh shit. Oh my god, man. Man kan bare lige køre hurtigt ned, hvorfor? Stop. Så prøve. Og der er også kommet et nyt våben, faktisk, jeg for skimt at sige. Og en ny bil i spillet. Det er en Mercedes, der kommer en ny bil. Og så kommer en motorsav, mand. Og den er virkelig god med. Så virkelig cool ud. Oh my god, 238, mand, vi tjener godt mange penge. Prøv at se på, hvis jeg gør det her hele natten, jeg har tjent sikkert 100.000 eller 1 million, hvis jeg bliver ved med at spille det her spil med bus, eller hvis det var lastbil. Så 10.000, så burde det have halv million. Jeg skulle lige sådan have noget i nærmere der. Der. Åh, 245 XP. Efter det her, så har vi gjort 36 runder. Det er fuldstændig sindssygt. Arms! Andre. Nå, så bliver vi sgu færdig. Så lige kig. Jeg skal lige tænke på at gætte, hvor meget XP jeg har fået. 252. Jeg burde få sådan... Sådan 8-9.000, eller nej, 8-7-8.000, tror jeg. Det vil jeg igen. Er I klar? Kun 6.000. Nå. Bum. Så har vi to. Ja. Jeg vandt en boss body. Så jeg skal bare skrive god, fordi jeg har virkelig lyst til at skrive god. Jeg prøver at skrive boss body. Det kan være, at I ikke kan se det, hvis jeg ikke ser. Nå. Der står, jeg vandt boss body. Det er godt. Nu har jeg 257.000. Så jeg bare tænkte, fordi I så med. Husk at like og subscribe og trykke på klokken. Ses vi i næste video. Hej hej.